Sporten betyder rigtig, rigtig meget, og det er der masser af studier, der viser. Og et af de praktiske eksempler, der viser det, det er jo Caroline Wozniacki. Jeg synes, det er vigtigt, at vi i Danmark forholder os til, at den største sportsstjerne, vi får de næste 10 år, hun hedder Caroline Wozniacki. Og hun har haft en polsk far, som vi tror alle sammen har presset og pisset hende frem, eller i det mindste opdraget hende meget udansk. Men faktum er, hun synes ikke at have taget skade af det. Og faktum er også, at hun er en af verdens bedste tennisspillere, og hun synes også at være et sundt og afbalanceret menneske. Jeg tror, der er mange grænser af pace. Jeg tror, der er nogen, hvor det bliver alt for meget, og hvor det bliver ødelæggende til sidst, og hvor et eller andet sted, så er der lysten, der skal drive værket. Selvfølgelig bliver du nødt til nogle gange at skubbe lidt på, og især hvis der er noget talent at arbejde med, så er det klart, at så prøver man at skubbe lidt på og se, om man kan bevirke det lidt. Men der er en grænse for det hele. Det kan også blive for meget og for ødelæggende, og så tror jeg, at det dræber lysten, og hvis lysten ikke er der, så bliver det aldrig til noget liv. Men jeg tror, for at man sådan skal komme sådan videre, så tror jeg også, der skal være sådan en stor opbakning hjemmefra, og man bliver nødt til at blive pacet lidt. Men det skal være sådan, at børnene også vil ikke komme forældrene. Ja, hvis de bliver pacet rigtigt, altså til den rigtige grænse, og det ikke bliver for meget, så føler jeg ikke. Altså, der er mange, der har ordet pace, det er negativt ladet. Det synes jeg faktisk ikke, det er. Altså, det kan både være positivt ladet og negativt ladet. Hvis det bliver med den der opbakkende pacing, hvis vi kan kalde det på den facon, sådan at det ikke bliver for meget, og hele tiden dunker over i hovedet, du skal nå det der, men mere med, at når det er stærkt, at du når dertil, så må vi se, om vi kan arbejde derop igen. Så tror jeg, at det er gavnende, og så bliver det lige pludselig positivt. Det, når jeg har rejst rundt og mødt alle de her såkaldte pæste forældre, så det jeg har set, det er jo ikke afstumpede og kolde relationer. Det er varme relationer, men også relationer, hvor de har kunnet være meget ærlige over for hinanden og stille høje krav til hinanden. Men bare det, at de er det, så er det sådan lidt mere trygt. Altså hvis de slet ikke pacede mig, så tror jeg ved ikke, om jeg vil spørge mig, men jeg vil i hvert fald gerne have, at de skulle pace mig noget mere. Fordi jeg tror også, at det får os, altså hvis nu mine forældre ikke pacer mig, så tror jeg ikke, jeg vil presse mig selv så meget måske. Min topatlet, det er, altså for at blive en topatlet, så skal du først have noget talent. Men talent er ingenting, hvis du ingen vilje har. Så en topatlet bliver du først, når du har noget talent og talentmasser at have at gøre med. Og så en masse vilje, så du kan nå de mål, du sætter dig. Der er masser af eksempler på nogen, der har haft endnu mere talent end nogle andre, som så bliver til meget mere end dem, der havde talent, fordi de simpelthen har den der jernvilje, at jeg vil nå tingene hele tiden. Så talent er sådan en del, så er viljen endnu større del.